Altså, jeg tror ikke, du skal gå derud, Tim. Jeg tror, den er meget tynd. Du har fået ny iPhone? Ja, det er et stykke tid siden. Hvad, dreng, hvordan har I tænkt jer at komme op af vandet, når I kommer derud? Hvorfor? Ej, det er dumt, Rudi. Nej, det kan vi udpræget ikke. Den er også på et lidt større areal, burde jeg mene. Det er bare dumt på isen. Ej!